Kunne det ikke være sjovt med en fælles bil? Nej. Nej. Barn skal ikke have biler. Nej, det er en fælles bil. Han har kun anden eller. Hvorfor forsvandt Han så? skal stadigvæk. Nej, en idiot. Han lige sat op og fyre $17.000 af for mig. Nej, for helvede. Det var der med tæt på, at der var... Åh, det var dejligt, da. Helt vildt, mand. Han begyndte at spille der. Det er masse godt sammen. Ja, det var helt vildt. Det var svedetur, det der. Ja. Ej, den var god, den. Den. Jeg sagde, det var godt med gang i ugen. Der er højden, sgu! 20.000. Hold kæft. Jeg har sat den til 51. Det er også.